Det her, det er vores video til min status. Hvor fanden er min telefon? Ja. Vi starter med Mikkel Kvalm Jørgensen. Du er skide i den. Du er pisse flabet og... hader dig. Jeg kender dig ikke. Camilla Clemmensen, du er min storsøsters veninde, du er pisse sød, du er mega flot, pæn, hvad man siger, og vi laver nogle virkelig sjove ting sammen, og det håber jeg kan blive ved med. Ja. Vi har været rigtig mange ting igennem sammen. Og det er ikke nogen, jeg gider at sidde og nævne her. Selvfølgelig både gode og trælse tider. Men lige meget hvad, så skal du i hvert fald vide, at jeg altid elsker dig. Ja. Så er der Alexander Hansen. Jeg kender dig ikke. Jeg har snakket i telefon med dig en enkelt gang. Ja. Vi har da også haft vores op- og nedtur. Men lige meget, hvor meget vi er uvenner, så elsker jeg dig. Det vil jeg altid gøre. Der er ikke nogen, der kan ødelægge vores venskab. Så. Og jeg elsker virkelig at snakke i telefonen med dig. Forresten, ring lige senere. Skide Maria Thomsen. Du er Emilie Hedemanns veninde. Jeg kender dig faktisk ikke, men jeg har set dig en gang inde i Kongens Have. Og ja, du var da sød. Så jeg kender dig ikke rigtigt, men du virker rigtig flink. Jeg kender dig ikke, men du er sikkert meget sød. Isabel. Du går på Krogård. Tror du, gør du det? Det ved jeg ikke. Du skriver tit til mig, hvad jeg laver. Og jeg svarer også, men ja. Og så skriver du nogle gange på min væg, at jeg er sød. Men når vi så endelig ser hinanden, så tør du slet ikke at sige hej til mig. Så jeg ved ikke, er du bange? Jeg ved ikke. Nå, jamen du er da sikkert rigtig flink. Jeg ved også kun, at du går på Krogårdsskolen, har set dig nogle gange deroppe, men jeg kender dig ikke sådan rigtigt. Hvad? Så er der Via. Jeg kan ikke udsætte hendes efternavn. Elena. Må jeg lige sige noget? Du har pisse god humor. Pisse sjov. Nogle gange så er det så lidt Nå, Via, ved du hvad? Jamen jeg øver på. Jeg elsker dig. Selvom vi har vores op- og nedtur, så er du klart en af mine yndlingspiger. Lad os sige det på den måde. Jeg elsker dig, og du har skide god humor, og vi griner, og har det godt, og har det sjovt sammen, når vi endelig er sammen. Vi kender hinanden fra Fuglsang, hvor jeg flyttede til, da jeg kom fra Langeland af, sammen med hende der, og min mor, og mine brødre, tror jeg sgu det nok. Er det rigtigt? Nej. Nej, jeg tror ikke. Martin, min storebror, eller var der nogen mand? Jeg ved ikke, om hun er nogen mand med min mor. Det er sgu ikke til at få nogen i. Nå, nej, det var en joke. Men vi lærte hinanden at kende dernede fra. Og vi begyndte sådan at snakke lidt sammen. Jeg husker første dag, der var vi ved at flytte ind. Og så kom jeg gående i baretær. Og dig og Sille og Line, nej Line var der ikke. Seren og din søster. Og alle de der små rollinger, som legede rundt dernede. I var dernede. Og jeg smilede til, og I smilede tilbage. Og så begyndte vi ligesom lige så stille at snakke sammen. Ja, men så nu går vi så i klasse sammen og har gjort nogle mange år. Men jeg elsker dig, det gør jeg. Så det vil jeg altid gøre. Der er ikke nogen, der kan ændre vores forhold til hinanden. Så, yes. Michelle, jeg kan ikke udtale dit efternavn. Jessen, eller ej, jeg ved det ikke, undskyld. Jeg kender dig faktisk ikke.
Jeg ved, at du kommer fra Vejle, tror jeg nok. Jeg har skrevet lidt med dig, men det er ikke sådan, at jeg kender dig ud og ind, vel? Men du er en skidekøn pige. Altså, du virker rigtig flink. Det er ingen tvivl der. Så jeg håber på at lære dig bedre at kende. Ja. Jeg ved sgu godt. Jeg ved faktisk ikke, hvem du er. Så er der Natalia Jensen. Du og min storesøster har været rigtig meget sammen på et tidspunkt. Vi har været sammen i, hvad hedder det? Emneuge af en slags. Og, Det var det hed jo. Og ja, det er sådan set det eneste. Men jeg synes, du er vildt pæn, og du er også vildt sød. Vi går i parallelklasse sammen. Fuki. Du er... Okay. Nogle dage, så er du skidesød og... Hej Hanne og bla bla bla, ikke? Du ved, hvad jeg mener. Så er du skideflink og skidesød og i godt humør, og det jeg elsker ved dig. Men så har du også nogle dage, hvor så er det bare... Oh my god. Og så får man bare dræberblik og alt muligt af dig. De dage, hvor du har sådan nogle dage, der kan jeg ikke rigtig godt lide dig. Men når du så endelig er glad, så er du faktisk en skidesød pige. Og vi har da også haft sovet sammen nogle dage i weekenderne, eller hverdagen eller andet. Og det har selvfølgelig været rigtig hyggeligt. Jeg har da i hvert fald nyt tid med dig, tror jeg nok til. Og jeg håber selvfølgelig ikke, at vi mister kontakten. Så, jeppe. Cecilie Næs. Det kan fordi det er sådan ja. Vi går på samme skole. Du er en klasse over mig. Jeg snakker ikke særlig meget med dig, men vi venner på Facebook og sådan noget, og... Ej, så kom til. Vi er med, vi kommer der videre. Det er også det eneste, jeg kender dig ikke sådan rigtigt. Snakker i hvert fald ikke sammen, men du er sikkert meget flink alligevel. Okay, jeg må ærligt indrømme, jeg har været meget efter dig engang. Mig og vi er med dem der, vi har ikke været så søde mod dig. Det var fy. Men du er faktisk en skidesød pige, når man først finder ud af det. Og så snakker jeg egentlig ret godt sammen med din mor. Det virker ret forkert, men det gør jeg faktisk. Ej, min tætter. Din mor og min mor arbejder samme sted. Du ved. Ja. Og det er tit, det lige siger din mor, hej Eva! Det kører. Jo. Men du er skidesød. Så er der Sarah Frederiksen. Jeg ved ikke, hvem du er. Hanna Bassel. Du tilføjer mig som ven. Her for ikke ret lang tid siden faktisk. Og jeg skriver tilbage, hvem fanden er du? Og du skriver, at du havde hørt nogle ting om mig og alt muligt, og så virkede jeg rigtig sød. Ja, sig tak. Og vi er faktisk begyndt... Lad lige fjerne en lort. Og vi er faktisk begyndt at snakke skide godt sammen, og blevet skide gode veninder. Jeg kender dig selvfølgelig godt, men jeg skal bare lige vide, hvorfor du ansøgte mig. Men du er faktisk skide sød. Du er helt klart også en af mine rigtig gode veninder. Jeg skal da... Peace. Så kommer der så lige taber i bunden der. Lige mig, tag mig med. Jeg har været rigtig meget sammen med dig, sammen med... Ja, hende der, og tossebier. så sagde min søster, men... Ej, nu har Malene også. Hende tager vi lige med os, det er min bedste veninde. Så du har fucking god humor. Nogle gange tager de lidt dårligt med nerve på. Men jeg synes du er vildt flink. Du er jo flink hilser, og ja, sgu det. Ja. Og hvad var det nu, jeg ville sige? Du er også, du er vildt pæn, synes jeg. Og så, ja. Er det der en ridse, eller hvad? Nej.
Seren, min inner babe. Du er min lille inner babe. Ja. Ej, du er slam, du kan få den med et bang. Ej, Seren, du er skide køn, og skide sød, og rigtig dejlig, og min lille inner babe, og jeg er din lille inner babe. Hihi. Lille? Vi har også kender hende selvfølgelig også en anden fra skolen og fuglesang. Du var så sammen med hende der og spasserpige om det, ikke også? Og igen, der flyttede til fuglesang, der var du der. Upassende. Nå, og så, ja, og vi begyndte så også at snakke sammen og sådan noget, og jeg elsker dig rigtig højt, og din humor, som min søster lige sagde, den var god. Der tager hun altså fejl, den er ikke særlig god. Den er i hvert fald ikke bedre end Virum, så det er min. Nej. Fordi vores humor Heller er ikke det gode. Min, den er Og bare... din, Seren, det er bare sådan en taber. Ej, Seren, du skal vide, at jeg elsker dig rigtig højt. Det gør jeg. Så er der også lige Melina. Kan jeg ikke udtale det? Nej, hvad er det der? Jeg smider den lige ud. Nå, så er der Melina. Den var 11 minutter og 17 sekunder. Okay. Melina. Du er min søsters veninde, bedste veninde. Du har, jeg kender dig faktisk ikke særlig meget, men du har sovet hjemme ved os den dag, klassen skulle konfirmeres, og du er, jeg synes du er, hvad klasse går hun nu i? Det ved jeg ikke, 7. tror jeg. Jo, 7. Jeg synes du er, du er vildt køn, du er også meget sød, og ja, luk nu. Melina. Melina. Vi har været rigtig mange ting igennem. Så blev vi uvenner i skøjtehallen, hvor du troede mig, det der lort der. Det er glemt. Så blev vi anden bedste veninder. Nej, først så blev vi... Du har dobbelthage. Ej, stop! Så blev vi veninder. Så blev vi uvenner. Så blev vi anden bedste veninder. Så blev vi uvenner. Så blev vi gode veninder. Og så lige pludselig, så blev vi sgu bedste veninder. Så blev vi så uvenner igen. Så fik du så Louise Pedersen, LP hier. Og så... Nu er vi så gode veninder igen, faktisk bedste veninder. Det kører sådan lidt op og ned, og du skal vide, jeg elsker dig. Du er jordens bedste veninde, og det har jeg fortalt dig rigtig mange gange. Ej, det og du er skide dejlig og fantastisk, og jeg har aldrig nogensinde haft en bedre veninde end dig. Jeg kan fortælle alt til dig, at du er skide dejlig, altså jeg kan slet ikke beskrive mine ord til dig. Du ved, du kender din betydning, så I love you. Det var vores hvad vi synes om jer. Jeg håber, at I kunne bruge vores svar til noget. Toodaloo. Vil I lige høre en lille sang? Det må jeg gerne. Skal vi finde den? Det så du kommer. Søster. Hun tog min guitar. Nej, bare stop. Vi ses. Toodaloo.